Nu. Hej alle sammen. Hej YouTube. Hej. Det er kameramanden, der er YouTube Hero, og så er der Sebastian, Mathias, og hvem er den sidste nu? Jeppe. Jeppe. Jeppe, Okay. det er mig. Hvem viser rundt? Og vi vil gerne... Vi filmer livet på serveren, og det er det så Jeppes og en anden server, så lad os komme i gang. Så YouTube Hero, du må godt komme med nu. Ja. Øhm, Det er lige Mathias, Og den her der server, den blogger. kører så 24/7. ja, Den er ikke sådan helt færdig nu, Okay. men vi arbejder på det. vi har her i spawn her, der har Jeppe lavet sådan, og you're allowed to hack, hvis man svarer yes, så bliver man kicket, hvis man svarer no, så kan man bare gå videre. Så er man sej. Ja, så var det nice. Og så her, med grief, må man griefe. Yes, hvis man siger yes, så... Ja. Så bliver man også kicket. Og hvis man skriver, nej, jeg siger no, så står der et skilt, hvor der står correct. Så... Ja. Så YouTube Hero, du går bare lidt nu. Ja, jeg skal lige Og have YouTube Hero, her er der et skilt. Jeg har mit eget. Har du et skilt på dig? Ja, jeg har altid skilt på mig. Okay. Jeg kan ikke se noget skilt. Nå, der. What you gonna write? What you gonna write? What you gonna write? Nej. Bare I så jeg ved det YouTube, det er fordi jeg er blevet kameramand på den her server, det er derfor. Okay, hvad blev det lige skiltet? Jeg kan ikke sætte skiltet. No! Så må I bare lige sætte skiltet. Det er fordi du ikke er op. Ja, det har jeg fundet ud af. Okay, Hvem åbner døren hernede? Den er jo... Ja. Okay, kom. Så skal vi herned. Det er det så ude af spawner, og I skal altid huske lige at læse reglerne. Vent lige, vi skal lige vente på Jeppe. Hallo, se til mig. Jeg kommer nu. Og en hurtig kvik vej ud er bare at holde sådan speed in og hop. Og så her, eller ja, her har vi så byen, hvor man kan købe ting, tror jeg i hvert fald. Jeg har ikke været med til at bygge noget by. Ja. Men og så herom, hvis I lige kommer med. Og nu siger jeg det Hvis I kommer her, småkage, fordi jeg falder ned. Nå, nu falder jeg. Nu Så gør jeg lige, Amen. og så kan I Nu se, falder hvad jeg der ned. står. Ja, jeg skal lige op og filme. Jeg faldt ned i døden. Hyggeligt. Hygge. Ja, det er hyggeligt, Jeg hva'? drukner. Ah. Jeg drukner. I et springvand. Det er nok noget af en død. Ja, Jeg drukner i et springvand. jeg drukner i et springvand. Woohoo. Okay, jeg kan faktisk godt komme op med den der. 360. Okay, ej, seje svær der står der. Ej, de er nice. Hvad er det, mon? Hvad mon det er? Gider du lige at vise mig, hvad det er, Sebastian? Ja, det er en PvP mob arena. PvP Slags. Arena. Den ser ikke færdigbygget ud, efter min mening. Nej. Vi brugte kun Vi har lidt over en time i går. Altså. Så altså, det ser meget nice ud om natten, så jeg prøver lige at gøre det nat. Det skal jeg lige se. Jeg kommer til at af Det skal jeg YouTube i hvert fald se. Sådan der. Jeg har allerede gjort det nat, ses mig. Det ser okay, Okay, fedt prøv at ud. se, vi kommer herhen. YouTube Hero, kom lige. Jeg er ovenover dig. Hvor blev du af? Jeg er bag dig. Okay, jeg er lige her. Hvorhen? Jeg er lige her. Hvor? Ja. Ej, prøv at se, der står P. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan se det, det er et V. Men det er V, og så står der P. PvP. Så går man herind. Hvor De står der der PvP? livers. Der står P. Okay. P. Okay. Så er det PvP.
Og så hvis I kommer herind, så kan I se det her lever. Dem skal I så ikke røre ved, hvis I nogensinde kommer ind på serveren. Dem skal I så ikke røre ved, fordi det betyder bare, at det er den vej. Altså, I kan godt se, det ligner sådan en lille bitte pil. Bare gå den der vej, ikke? Så har jeg lavet sådan en lava. Hold øje her. Og så mob-arenaen. Eller PvP-mob-arenaen. Så godt ud. Så altså, hvor lang tid har vi filmet? Fordi... Jeg kan lige hurtigt se. 5 minutter og et halvt minut. 5 minutter? Okay, så kan vi godt lige bruge 5 minutter mere. Så skal vi ikke begynde at bygge videre på mob-arenaen? Jo. Ellers så kunne vi også sige, hvis i næste video... Altså hvis I... Okay, YouTube. Lad os lige have et minuts stillhed over denne flotte bygning. Dam. Okay, jeg gider ikke et minut. Jeg kan holde stillheden inde, fordi jeg... Ved du hvad, det orker jeg heller ikke. Sådan der, lad os komme i gang igen. Okay, YouTube, hvad med at vi siger, at I subscriber i videoen, og I kan måske bestemme, hvordan I synes, den her skal være, og hvad vi skal bruge til at bygge med, og så trækker vi lod, kan vi godt sige. Og så skal vi, og så bliver mob-arenaen sådan, hvis I gider, og hvis I orker at subscribe. Skal I ikke sige det? Jo. Okay. Er det bare det? Men så, ja, det var bare det. Okay, vi ses YouTube, og jeg begynder her for tiden nok at lave mange flere videoer, så sammen med Mathias, MB, 123 og Sebast. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Og Sesma 0, 1, 7, 5, 7, 8, tror jeg nok det var. Er det ikke det? Ja. Ja, okay. Okay, så vi ses YouTube. Håber I gider Ja, at se ses. videoerne. Ses. Hej. Og han... Ja, hej.